velkommen til. Så som I kan se her, så er jeg inde på CSGO Hunt. Og det skal nok blive sjovt det her, fordi at jeg har nogle skins, som jeg er sådan pænt ligeglad med. Så lad os starte med den her. Jeg skal ind i den her. Jeg skal ind i den her. Kom så. Ja tak. Kom så. Go for it. For helvede, mand. Minimum $2. Så skal jeg finde et eller andet. Så tager vi den der. Den der. Den der. For helvede, mand. Nu nåede jeg ikke. Nåede jeg igen. Okay, jeg venter lidt. What? Okay. Let's go. Okay. Go for it. Go for it. Go for it. I don't even care. Man, så lad det være. Så må vi gøre sådan der. Sådan der, sådan der. Og sådan der. Det må sgu da være nok. Jeg skal bare ind. Jeg skal bare ind. Jeg skal bare ind. Altså. Do it. Just do it. Og du vil fucking lade være. Er det bedre? Det må kraftigt være nok. Der kom lige noget med der. Der kom lige noget med der. Den har fandme bare været rigtig. Den skal bare være nok. Det skal fandme være nok der. Det skal bare være nok. Jeg er igen, men kom nu. Nu for helvede. Jeg har sgu da accepteret. Oh my god. For helvede. Det er utroligt. Helvede. What? What? Nu gør jeg sådan her. Så den der, den der, den der, den der. Sådan. Det har bare været nok. Bare ind med det. Ind med det. Ja, tak. Jeg kunne frontside missy. Den er jeg fandme klar på. Okay. Endnu. Bare endnu. Kom så. Let's go. Kom nu. Kom så. Ind med dig. Ind med dig. Ja, vi er inde. Kom så. 90 så. Kom nu. 90 så. Kom nu. Ej, for helvede, men... Kom nu, men... Kom så. Det har fandme bare været nok.
Det skal være nok. Der er ikke så mange ting inde. Det er bare YOLO. Gør det sgu bare. Ind med det. Ind med det. Kom så. Hurtigere. Det kan være, det bliver en rigtig dårlig dag. Det kan også være, det måske bliver en god dag. Så er det bare den der. Den der. Nu 4. Den der. 4, 8, 9, 10, sådan. Kom nu. Vær lige nok. Please. Vær lige nok. Det er sikkert ikke nok. Kom nu, please. Er jeg inde overhovedet? Ej, for helvede, mand. Oj. Hvem vandt? 17%? Det gad jeg godt. Let's go. Det er nok. Det er nok. Jeg er ligeglad. Det er nok. Jeg er ligeglad. Det er nok. Det er det bare. Sådan der. Sæt det på. No, please. Det kunne være fede 22 euro lige at finde. Hvad fanden? Det der. Tager jeg bare den der, og den der. Så kom der. Kom nu. Lidt hurtigere. Kom nu, please. Fuck nej, mand. Jeg gider ikke engang, mand. 6 euro, mand. 6 euro. Kom nu. Den er jeg med på. Den er jeg fandme med på. Kom så. Kom så. Right. Vi kan score ind på den her. Måske bliver det en anden dag, måske bliver det en god dag. Det ved jeg ikke. Jeg er inde. Kom så. Sidste. Det sidste skal sgu også lige med. Kom nu. 5%. Kom nu. Op med den. Kom nu. Hurtigere. Fuck sake. For helvede. 3%. Out of nowhere. Fuck nej. Fuck sake. Kom nu. Så bare lige tage os ind. Kom nu. Hvis det kan blive nok, så vil det være fantastisk. Men det kan det sikkert bare ikke. Der er 8 der. 9. 10. Kom nu. Det er sikkert ikke nok. 2%. Kan jeg lige komme ind, hvis det er nok, så bliver jeg glad. Så bliver jeg glad. Men det er det ikke. Ja, det gør sgu bare sådan her. YouTube. Fuck! Jeg var lige ved sådan af, mand. Jeg var lige der.
Fuck det der shit, man. Jeg gider det ikke mere. Lorteside. Fuck dig. Nå. Tak fordi I var med. Jeg håber, I kunne lide den her video. Husk at like og subscribe, og vi ses. Hej.